Har du el i tankerne? Så er det nu. Elbiler er ved at blive en vigtig del af mange virksomheder. Men det er stadig svært for mange at finde ud af, hvordan man lige kommer i gang bedst muligt. Det kan vi hjælpe dig med at finde ud af med Aval Connect. Det er vores platform, der indsamler bil- og kørselsdata, altså ting som kilometertal, kørselsadfærd og batteriniveau. Og med de data kan vi analysere, hvilke muligheder du har for at skifte til mere grøn transport, lige der, hvor det giver mening for dig. Så hvis du for eksempel har en varevogn som den her, fyldt med udstyr, Hej Frederik. Hej Frederik, så giver det måske ikke så meget mening for dig at skifte lige nu. Men hvis du har mange kilometer på landevejen fra kundemøde til kundemøde, så kan... Frederik, vi skal afsted. Ja, så kan hybrid jo være en løsning. Eller har du medarbejdere, der skal kunne komme hurtigt rundt i byen, men så giver det mening med el, ren el som den her. Og nogle gange kan man også bare nøjes med en elcykel. Her. Tak. God tur. Ses. Aval, bare kør. Vi tager os af resten.